Ja. Altså, jeg vil gerne. Nu har jeg lige skrevet til Mikkel. Okay, min YouTube-kanal, den er gået i gang. Hej, velkommen til min video. Ja, jeg skal til. Jeg er i hvert fald ny på den her kanal. Ej, hvad så der? Velkommen til den her video. Det har jeg sagt. Jeg har sagt min intro. Hvad er det, de plejer at sige? Ja, jeg har sagt det. Jeg sidder og streamer på mig selv Det var Sally. 2 kameraer på sig selv. Ja, okay. Han sidder også lige og taler med en gruppe. Altså, kommer de andre ind, altså Mikkel? Ja, bare så I ved det, jeg har nogle venner her. Det er lidt kedeligt, vi kun er 3. Nogle venner her, som der bare sidder Er din familie her? og chiller. Jeg ved ikke rigtig, hvad de laver, men jeg kan i hvert fald vise jer nogle af mine ting, og jeg er også helt ny på kanalen. Så jeg, altså, men Første YouTube-video, så handler det om. ikke spørg mig, hvad den skal handle om. Okay, slut. Skal det ikke være en Q&A? Men jeg kan i hvert fald starte med at vise jer alt den brud. Sally? Ja. Har du også sengegavl? Hvad? Hej. Har du også sengegavl? Hvad? Jeg er den ikke eneste, der kan finde ud af streame. Ja. Lisa, er du der? Nå. Hej. Husk at like og subscribe. Farvel.